Velkommen til jul i Brøndby. Vi nærmer os. Vi nærmer os i den grad. Det er jo det, det er jo det konceptet handler om. Det er, at vi tager en dag ad gangen. Og nu har vi nået, vi har siddet her i 19 dage nu. Vi sidder her på 19. dag. Og er klar til at give et indslag omkring julekonfekt i dag. Ja, og vi har fat i de unge gutter. Det er de unge gutter. Var det i forgårs, vi havde fat i de to gamle målmandstrænere? Ja, lige præcis. To fynboer. Ja. Nu er de unge, og i stedet for julebag, så skal de lave julekonfekt. Og jeg sidder sådan lidt og tænker på, at de unge... Altså, jeg har lavet meget julekonfekt. Selvfølgelig har du det. Jeg har ikke spist så meget af det. Nej. Men jeg har lavet rigtig meget. Det var en stor ting dengang. Det var det. Men jeg tror sgu ikke, de unge de laver det så meget mere, fordi der er PlayStation. Som ung kan jeg jo snakke på deres vegne og sige, at det er ikke tilfældet. Nej. Der er for mange ting nu. Ja. Jamen, det er der bare. Ja. Det er der bare. Men jeg synes stadigvæk, det er super hyggeligt at lave julekonfekten, og det er noget, man er sammen om, familie, venner, hvad man nu lige gør det. Helt sikkert. Det hører julen til. Det gør det. Ja. Jeg er i hvert fald spændt på at se, hvordan de klarer det, de unge. Skal vi ikke jeg vil lige sige, at vi har også en tjekke ind at lave det der julekonfekt. Altså, hvordan sagt hus, man laver man julekonfekt nede i Tjekkiet. Det er jeg også spændt på at se. Det er nogle andre ingredienser og andre metoder. Ja, hvad lige præcis. Ja. Det er så, men det kan I få lov til at se nu. Skal du lige den her i fontænen, den her lille kugle med marcipan og nogen? Skal jeg døbe det? Hvad skal jeg have? Prøv at se den her. Tag, prøv at se den her, jeg laver her. Ej, den smager. Jeg skal have den ud. En gang med at lave en julemand. Jeg vil skære den ud. Hvad skal jeg så have til? Og nu skal jeg lave en julegris. Ej, jeg skal da få sig her. Kig da lige lidt. Brug at se hvor der er. Julemand. Santa Claus. Det er jo en gris, ikke? En julegris. Kom, hvad skal vi? Hvad er det her? Nøj, hvor er den der. Snart op på vores marcipan i år. Ej, hvad laver du? Hvor er den her? Hvad siger du? Skal I se noget chokolade ind i morgen? Så, it's a cow. Nå, så her. Åh! Ej, det snimmer det så færdigt. Det ligner en fugle eller et eller andet. Det er lidt hård. Ja, så lad os døbes i fontænen. Hvad? Den skal vi døbes i fontænen, det er i den nederste. Jeg fik lidt sværere på fingrene. Hvad laver du? Du døber den hele lille. Jeg sagde, nøden skulle ikke døbes, så det var en lille. Hvad så? Hvad er næste projekt? Jeg bliver ved med at formelle mine ting over. Ja, Juno gør det over. Jeg siger, at det er... Ja, snedmand, den er også frygtelig. Ja, den er frygtelig. Du kan gøre noget mere ved den, ikke? Jeg gør det lidt her. Ej, hvor er den flot. Den var lige det. Det var du prøvet med, hva'? Ja, ja. Med konen der. Nej, med mor. Åh, Philip, you're killing it. Står og skærer rosiner ud i små dele for at lave sådan en... Altså jeg vil sige, vores er flotter. Det er flotter, ikke? Ja. Vi er da. Nu sker der altså noget nu. Stem den 3. Nå, ja, det er godt. Det er med mere over. Det må man sige. Det synes jeg bare lige varmt. Det kan jeg lave. Kreativ. Det er Mads. Det er Mads. Det er Mads.
Nej, hvor er jeg dum, men jeg sidder med muskler og ruller det hele. Vi har fået lavet en fugl af de to herrer herovre på venstrefløjen, altså, men jeg ved ikke rigtig hvad det er, men det er åbenbart højrefløj. Det er en ule. Det er en ule. Og så har vi lavet masser af brugt alt marcipan på at lave fire snemænd. Hvis nogen skulle være i tvivl, så er det her et krigsskib med tre lys. Der har jeg været kreativ, hva'? Ja, der har du. Og det her... Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Så har vi lavet lidt hyggekonfekt, hvor man kan sidde og hygge sig hos mor og morfar, når man lige har lyst til at lidt konfekt, ikke? Ja, men jeg vil også sige, at vi har været kreative herovre også, med nogle små runde kugler. Ja, det er meget dejligt. Jeg vil sige, den bedste af alle, det er ham heroppe. The Silent Guy. Han bare sidder og laver sådan nogle meget flotte... Nakket. Med lidt øjne, jeg ved ikke hvad. Stjerne. Den har vi ikke set før. Ny stjerne. Ja, tak. Ja. Jesper Fisker. Ja. Sagt tjekke. Hold kæft, en idiot. Ja, det er videre. Det, han er ikke tjekke, han er fra Slovakiet. Nemlig. Så det er en slovak. Ja, på sådan det. Ja, ja, så det er vores slovak. Han var god til det. Han kunne godt finde ud af at bage. Han var rigtig, rigtig bage, men han kunne finde ud af at lave... Og lægge mærke til, hvor hyggeligt det så ud. Og sidde der og bage. Ja. Og der er en, der... Jeg spurgte ham faktisk, før vi gik på ferie, om julen var noget, der betød meget for ham, og det var noget, der blev fejret meget i hans land, og det sagde han faktisk ja til. Har også lidt på fornemmelsen, at nede i de der lande der, altså Tjekkiet, Slovakiet og sådan noget, der er ikke meget til, så fejrer de tingene. Nej, ting, jo, altså. der bliver drukket lidt Slivovic, ikke? Det gør der, Der er sgu ikke meget til. Ja. Nå, men endnu en gang, så skal vi have åbnet en pakke. Ja. Vi skal næsten også lige kommentere på Pryt. Ja. Scan, da, løst. Det var ikke så godt. Nej, det var præcis det, du snakker om. Ja, det var ligesom om han stadig havde målmandsansvaret med den nye generation, ikke? Ja, de ja. De har ikke rigtig gjort det, og de er bare vant til at sidde foran PlayStation, computer og iPad. Ja, altså, altså ja. Hvad sker der? Kom nu. Nu må det lige... vi har faktisk slået noget andet. Ja, hvad har vi lovet? Det er det der med, at vi har sendt i 19 afsnit nu. Altså, det er nummer 19. Det er 19 afsnit i dag, ja. Og hvis der er nogen, der har gået glip af vores show de andre rigtigt, dage, rigtigt. Så kan de gå ned og finde alle sammen til venstre. Ja. Og det vil sige, det er på YouTube, og det er sådan, oppe. Ja. Det er sådan der oppe omkring. Sådan, tryk der omkring, ja. Tryk der omkring, så kan I se alle de fede afsnit, vi har lavet. Ja, det synes jeg er værd at se på. Selvfølgelig, hvis man ikke har set men, det. Men det regner vi med, I har. Selvfølgelig, men det kan jo være, der er en, der lige har skudt til mormors fødselsdag en eller anden dag, og så ikke fik set det og sådan noget. Om, tjek det ud. Lige præcis. Videre. Men du skal finde en gave. Ja, det skal jeg i hvert fald. Og vi er nået til den 19. Ja. Hvor
der er ikke så mange gaver tilbage. Er det derovre? Ja, det tror jeg, det er faktisk. Der er virkelig ikke ret mange tilbage. Hvor er nummer 24 hen? Er det simpelthen her? Nej, det er den ikke. Den er simpelthen væk, nummer 24. Det bliver spændende. Det kan være, at der kommer en lille overraskelse til den 24. Det bliver spændende at se. Nå, det skal vi ikke tænke på nu. Nej, vi er stadig på den 19. Det er min tur til at åbne, og det glæder mig rigtig. Men jeg gad bare godt, altså den 24. må virkelig. Ja, men det er også, det kan være, at den er så stor, at vi ikke, ja, ikke kan være herinde. Ja, det kan være en i rum. Ja, ja. Det glæder mig til. Nå, men det er den 19. der, og hvad tænker du? Nå. Ja. Det er ikke en optimist i hvert fald. Det er ikke en optimist. Nej. Ja, nu går jeg lidt bredt og siger tøjværk. Så, okay, ja, det. Det er meget bredt. Det er en blød bakke. Ja. Jeg skulle til at sige, var det den samme gave igen, men det er det ikke. Og den havde lynlås, den anden. Og det er heller ikke en hætte, tror jeg, til dem, der har set den her tidligere. Er det måske... Nej, det har jeg ikke fået den der? Jeg har ikke set den før. Super fed. Igen en det... trøje, som jeg synes, man godt kan rocke i byen. Ja, altså, jeg føler lidt, det er en ny kollektion, de er... For jeg har ikke set den der før. Nej, men det er det måske også. Ja. Det er virkelig dejligt stof, det er. Ja, den er virkelig fed. Kan du se, hvad størrelse der? Jo, det er størrelse... Nej, kan ikke der. Det er størrelse... Large. Ja, large. Det er en god størrelse. Det kunne godt være Lars, der vandt den her, hvis personen selvfølgelig går ind og abonnerer. Og kommenterer. Ja. Men fed trøje. Fed trøje, og der er selvfølgelig også procenter på den her i shoppen. Ja. Så hvis du ikke skulle være den heldige vinder, så går du ind i shoppen og køber den. Ja. Jamen, det var jeg det. Jeg tror, vi kommer igen. I morgen der er det den 20. Og så det kan vi godt allerede tease lidt nu. Det bliver sjovt. Det bliver fedt i morgen. Det bliver rigtig, det bliver rigtig, rigtig fedt. Og det kommer i morgen tidlig, så skynd jer ind og se det. Det bliver en stærk dag. Det er fuldstændig enig. God jul.